Jamen Michael, hvor er jeg super glad for at se dig hernede i dag. Herlig trumpeter! Jeres høje chef har givet mig tilladelse til at sige et par få ord til jer, husar. Jeg vil indskrænke til at sige, det er herligt at se jer. Og så samtidig tænke på, at der er stadig én hest blandt jer, som har gjort tjeneste under mig, nemlig gamle trump. Så det er virkelig godt gået. Pragtfuldt at se jer. Og held og lykke med den kommende tjeneste, som den bærende del af traditionerne ved Garde Hussar-regimentets hesteskadron. Tusind tak, Amir. Yeah.